Demens er fællesbetegnelsen for en lang række sygdomme, der har det til fælles, at de alle rammer hjernen og dermed de mentale færdigheder. Alzheimers sygdom er langt den mest almindelige og udgør over halvdelen af alle tilfældene. Demens sygdomme påvirker ikke kun hukommelsen, men også andre funktioner i hjernen. For eksempel kan man få svært ved at koncentrere sig, finde de rigtige ord eller orientere sig i tid og sted. Nogle demenssygdomme kan også medføre store forandringer i personlighed og adfærd, ligesom man kan få svært ved at planlægge og udføre dagligdags opgaver. Det kan være svært at se, om man står over for et menneske med demens, men der er ofte en række tegn, man kan kigge efter. For eksempel om personen er klædt forkert på i forhold til årstiden, eller har svært ved at finde vej, kan virke forvirrende og søgende. Sygdommen betyder, at mennesker med demens kan have brug for ekstra tid og tålmodighed eller en hjælpende hånd. Her får du en række gode råd til, hvordan du kan være med til at hjælpe. Råd 1. Tal roligt, vær nærværende og tålmodig. Undgå at i sætte. Råd 2. Brug dit kropsprog og bevar øjenkontakten. Råd 3. Vær i nuet og afkod, hvor personen er her og nu. Få mere viden om livet med demens på alzheimer.dk. Eller kontakt vores dygtige rådgivere på Demenslinjen på 58-50-58-50.